Søren Kierkegaard var en dansk teolog, filosof og forfatter, født i København som den yngste af en søskende flok på 7. Søren Kierkegaard regnes ofte som den største danske filosof og som fader til eksistentialismen. På stien ved Gilbjerg Hoved står denne sten rejst til minde om filosof Søren Kierkegaard, som er født i 1813 og døde i 1855. Søren Kierkegaard var Gillelejes første turist tilbage i 1835. Stenen er rejst netop her, fordi det var hans yndlingssted, hvor han sad og tænkte på sine filosofiske tanker over livets store og små problemer. Teksten på stenen, hvad er sandhed andet end en leven for en idé, skrev han i august 1835 på et tidspunkt, hvor han læste på det teologiske fakultet på Københavns Universitet. Søren Kierkegaard er en af verdens store filosofer, og hans værker er oversat til utallige sprog. Man påstår, at han er mere kendt i Japan end i sit fødeland. Hans store interesse var den menneskelige eksistens, som var omdrejningspunktet i en stor del af hans forfatterskab. Nu er rundturen i Gilleleje slut, og det har været hyggeligt at have jer med. Der vil være mulighed for at gå lidt længere ud af Gilbjergstien, hvor I vil kunne komme ud til Gilleleje Feriecenter, hvor der er mulighed for en kop kaffe og en lækker Hansens flødeis, hvis det er lyst.